I dag skal vi lave hjemmelavet pizza, kan man godt sige. Vi har købt de her fantastiske pizzabunde fra Profood, som er noget af det bedste, jeg har smagt længe inden for pizzabunden. Det gode ved dem er, at der er kun tomatsauce på, så man kan selv komme ost og fylde på, man gerne vil. Og det, der er kendetegnet ved en god pizza, udover selvfølgelig, at bunden er god, det er osten. Luigi Gufanti laver en fantastisk mozzarellaost, og det er den, vi vælger at bruge i dag. En anden ting, når man skal lave pizza, der også er vigtigt, det er, at man ikke kommer for meget fyld på, så det ligger og sejler rundt. Jo mindre fyld, jo bedre. Det er en skaldyrspizza, vi skal lave i dag. Det er lidt sjældent måske, I får det, men det er faktisk en af mine yndlingspizzaer. Vi kommer lidt kogte muslinger på. Der kan man også købe nogen på dåse. Jeg synes, at man skal give sig tiden til at lige koge dem selv hurtigt. Vi kommer lidt gode pillede rejer på. Igen, ikke alt for mange. Vi skal måske have 12-14 rejer på en pizza. Max. Så skal vi have lidt salt og peber på. En af de ting, jeg synes personligt, der passer fantastisk til en skaldyrspizza, det er løg. Både skalotteløg og hvidløg. Det er lidt skarpe smag. Og der tager vi et lille skalotteløg her. Og det er vigtigt, at sådan nogle løg her, de bliver skåret i ultra tynde skiver. Når vi skal tilberede en pizza, så skal det jo ikke have mere end 4, måske max 5 minutter. Og der skal løgene egentlig nå at tilberede på den tid også. Fordeler dem ud på vores pizza. Og så den sidste ting, som er en klassiker på en skaldyrspizza, det er egentlig lidt gode oliven. Og jeg kan egentlig bedst lide, hvis man lige tager stenen ud, og så lige skærer dem i nogle små stykker, så det ikke er så voldsomt. Fordeler oliven ud over. Og det bedste krydderi til pizzaer, det er at blive altså frisk oregano. Der behøver man ikke være så karrig med det. Masser af oregano på. En anelse god olivenolie til at slå af på. Og så er vores pizza faktisk klar til at komme enten i ovnen eller på grillen, som i dag. Der gælder om at have en super, super varm grill. Man kan sagtens lægge en pizzasten nederst også, men så længe grillen bare er varm, og man har et låg, man kan lukke den, jamen, så kan man faktisk klare at lave sådan en pizza her på 4, max 5 minutter. Hold øje med, at den ikke brænder i bunden. Så er vores pizza færdig. Så er der simpelthen grillet skaldyrspizza med en lille frisk øl. Hogarden Weissbier. Gør det ikke meget bedre. Velkommen.